God aften. Så er der dejlig mad igen. Jeg må sidde og rode med det her, men det er noget, man kan... Ja, så kan man lige pludselig... Man kan vippe hovedet op og ned nu. Zoom ind. Yes, lad os, det er bare ris, jeg vil have koge. Lad os tænde noget lys. Klokken er 20:06. Så om jeg kom derud og gå i dag, men det blæser stadig meget. Men jeg tænkte på måske at bare spise nu, og så se TV-avisen klokken 6:30. Og så efter klokken 7 går en, en aftentur, eller må jeg droppe det, fordi jeg har gået mange gange. Jeg har gået 10 gange de sidste mange dage. Sidste 5 dage. Lad os bare slukke for det hele. Jeg prøver nu at lave en lille smule mindre ris. Prøver at lave 5. Nej, jeg prøver at lave halvanden mål af de her. En uden top, og så en ned under. Det er sikkert alt for meget igen. Men ris tror jeg nok ikke det, der er. Det er det, der federe allermest. Så det går nok. Jeg faktisk plejer at have kameraet her, så man kommer tæt på. Og nu skal jeg lige filme mig nede i nede i kogepladen her. Jeg kan ikke komme til at må lige trykke to gange. 2-2. Centrere. Og jeg kunne have sådan en dåse flåtomater i hjørnet her. Jeg kunne godt stå på sådan en dåse flåtomater her. Kamerastativ. Der. Lad os få læsset op her. Det er så en også ekstra stor tallerken. Jeg skulle tage en lille hvid. Det passer sådan meget godt. Det er de ris, jeg plejer at bruge. Jeg plejer at bruge de gode, dyre jasminris eller basmati. Det er sådan nogle powderboy. De bliver sådan mere smattet, synes jeg. Ej, jeg skal også vende mig til at bruge de mindre normale størrelse hvide tallerkener. Det her det er sådan ikke så store tallerken her. Jeg tror, de er fedt i IKEA. De er sådan ikke så store, men til gengæld er der også ikke så meget plads på. Brug en ske. Men det er så sådan stort set min dag i dag. Men det er jo fint nok, at jeg kommer ud og går og sådan noget, så jeg synes det er sjovt at gå og filme med det kamera og vade rundt. Så får jeg jo noget motion samtidig. Og jeg kommer ud og pusser og laver video. Og jeg bor her jo 9 år. Så jeg synes, der skal også være noget video udenfor, hvor jeg bor. Der er der også, men ikke på den måde, jeg har gjort nu. Der er masser af salg på. Lad os putte noget mere på. Vi går lige salg. Det er også et helt nyt kamera, det her, så jeg har ikke det optaget god kvalitet video udenfor, når man går. Også når man cykler og har det i hånden, jamen, så skal jeg jo have kun én hånd på styret. Jeg kan godt cykle med det med hånden lidt på styret, så jeg støtter. Med det der kamera kunne jeg godt cykle rundt med og filme inde i København på den måde, på cykel og gående på den måde. Lyngby og Gentofte og Holte, må prøve at komme nogle lidt længere væk. Problemet er, at jeg har ikke nogen penge på mig. Det er det, jeg prøver at forklare. Jeg har ikke lyst til at tage langt væk, når jeg ikke penge, for jeg kan ikke klare mig uden penge. Ja. Hvis jeg falder og slår mig, og jeg skal hjem og sådan noget, så har jeg ingen penge til taxa eller sådan noget. Skal der mindst have 400-500 kroner på mig, så jeg har 300-400 til taxa plus
jeg også lige jeg kan købe et eller andet pølse eller sådan noget. Så det derfor skal også være sådan, at jeg har altid, jeg har 2.000 kroner på mig eller sådan noget. Det skal være sådan i fremtiden, jeg har 2-3.000 kontant altid. Altid 2-3.000 kroner på mig, og så 5.000 på min bankkonto, så føler jeg, føler mig meget mere tryg, jo. Fordi så kan jeg jo have råd, så kan jeg bare tage en taxa. Så kan jeg jo tage langt væk og altid komme hjem. Hvis jeg har 3.000 kroner på mig, jamen, så kan jeg også tage en taxa fra Helsingør og sådan noget. Helsingør til Lyngby. Jeg ved ikke, hvad det koster. Må det ikke koste lidt over 1.000? Men har man forstuet sit ben eller sådan noget, så bliver man jo nødt til det. Jeg har åbnet den der The 100 igen her. Den ser jeg stadigvæk, men nu har jeg jo gået rigtig meget sidst på dagen. Jeg har blevet optaget det og uploadet. Jeg har også set de videoer, jeg har gået i dag. Det tager mig jo også en time at ligge og kigge på det. Det er min engelske video, jeg kan lige gøre den offentlig. Det er min, sådan set min mongomadskole, men jeg har nemmere ved at optage video, og når jeg laver noget på engelsk. Jeg kan bare sidde og kigge ind, fordi der sker ikke rigtig noget, hvad jeg skulle snakke om. Der sker ikke rigtig noget. Det er meget ris igen, det her, det kan jeg roligt lave det her. Sådan et halvanden mål, også lidt mindre. Og så spise alt det gamle kød i min fryser. Inden jeg spiser alt det her med distrapølse og flæskesteg. Så. Min mor kom med 2 distrapølser også, og jeg har 6 med distrapølse. Der er sådan noget gammelt billigt kød, helt tilbage fra januar og februar. Jeg skal have spist det, der er en pose kartofler. Så lad os spise det næste gang. Stejle der en pose kartofler til 2 dage. Så med hakkebøf til at bruge sovs. Så er det onsdag i morgen. Torsdag morgen kommer min førtidspension. Så skal vi overføre lidt over 200. Så jeg har med en stor samler, jeg køber brugte tegnesager hos. Fik jeg super tilbud. 5 år gange Anders Sand. For kun lidt over 200 kroner. Imellem 40 kroner og 65. Fordi han har sat prisen ned, han er ved at sælge ud af dem. Der er ikke nogen, der gider at købe den. Ja, fordi de føler jo, at der er ikke nogen, der har lyst til at have 4.000 Anders Sandblad i stående. Det er flere hundrede kilo jo. Ej, der er ikke mange voksne mænd, der gider at have hele deres stue fyldt af gamle Anders Sandblad. Så jeg får en over 250 Anders Sandblad, der får jeg, og mange af dem har jeg i forvejen. Så der bliver mange dubletter, der jeg måske kan give væk. Men de er helt tilbage i 70'erne, de er for gamle til at stå og give væk på gaden, der folk bare smider dem på jorden og sådan noget. De er 50 år gamle.
Og jeg skal have trykt sådan 1000 adresselabels, hvor der står Monko TV og så YouTube. Så klister dem på, på forsiden af de der sande, og så bare gå og give dem væk. Giv dem væk i reklamegaver. Læg dem ind i S-tog og på café og alt muligt sted. Du kan også sælge dem 20 kroner stykke til nogen, der vil støtte min YouTube-kanal. Det må vi lige finde ud af, hvad vi gør. Du kan sælge nogle til 20 kroner stykke til dem, der har min underskrift på. Dem med min underskrift. Og et nummer, det koster 20 kroner. Så nogle af de andre, de er gratis. Så er min tanke af de næste 50-100 år, der er nogen, der har de der Anders Sander liggende rundt omkring alle mulige steder i Danmark. Jeg vil købe sådan et Anders Sandblad er under 2 kroner stykker, man får 10.000, og Anders Sandblad på under 20.000. Men så mange af dem, de er ikke særlig pæne, jo. Hvis jeg vil spise det sidste, så vil jeg hoppe i sengen.